elefanterne, så skal I dreje skarpt til venstre og tilbage samme vej igen. Og der er det meget smalt, så der kan ikke undgå at blive kø. Så derfor vil jeg sige, at dem af der har noget at skyde med, så der er om at skyde af her på vej op ad brostenene. Når I så kommer rundt, og det ikke er startlunet mere, så kører I ikke ud på midten af vejen her i starten. Der kører I ind bag med den plastikstrimmel her, så vi kan se til højre for jer. Og når I så kommer forbi, lige før de to porte, som ikke er elefantportene deroppe, så kan I køre ud på vejen igen. Og vi er lige ved op på, der er en masse rute, der er blæst ned. Så vi står lige og venter på, at jeg får en klarmelding på, at det, I har sikkert været ude at se det. Det var derude, hvor man skulle køre zigzag frem og tilbage. Der var der på grund af blæsten en hel masse rute, der var blæst ned. Så det vil lige være at fikse. Så jeg står lige og kører noget autorismer, mens I heldigvis er det dejligt solskin og kirkeklokkerne bimler og det hele. Og jeg kan se, at der er nogen, der fryser en lille smule. Så, men ellers er det jo sådan, at vi holder præmieoverrækkelsen og kåring af de samlede vinder fra start 1. Den laver vi imellem de to starter. Men som sagt, det store gavekort, fordi 8.000 kroner til Leperitas, det skal man lære dig for at få. Hvad gælder det der gavekort til? Hvad er det, han siger? Det er en uge på en eller anden ø et eller andet sted. Nå. For 2. Synes jeg, det er på nettet. Ja, men det er den der Puerto Ventura. Det er måske noget I andet. dag der er køretid. Det er også en